Velkommen til. En ny ticket, selvfølgelig. Eller et ny og ny. Men, you know. Der var lige en grund til, at jeg skrev en UK. Det er, det skal jeg tænke over lige nu. Det bliver lidt senere. I hvert fald, jeg har ikke forberedt det helt store. Men vi kan i hvert fald lige se på ønskelisten over, hvad vi skal have. Jeg skal stille mig på en afstand, så vi kan se noget. Og opgradere MFE. Ja, det tager vi til at starte med. Og med MFE, så mener jeg... Nu skal jeg lige komme i tanke om, hvad det er, jeg mener. Så mener den her. Den her. Det skal opgraderes. Det skal blive til en MFSU. Så derfor, så skriver vi lige MFSU. Det er så ikke nødvendigt, jeg skriver. Vi skal bruge et advanced circuit. Det kan vi godt lave. Det kan jeg i hovedet, så vidt jeg husker. Eller, det tror jeg godt, jeg kan, skal sige sådan. Så skal vi bruge to af dem. En, to, tre, fire af dem. Kun fire sager. Og så to af dem. Og så går man ind i sådan her. Så tager man electric circuit, så smider man dem der. Og det er altså, det er lige meget, hvor fanden man kan sætte dem. Hov. Altså, de, hov. De der kan også stå der. Det er lige meget. Det gør ikke nogen forskel. Advanced circuit. Jeg skal bruge et advanced machine block. Det har vi liggende, fordi dem gad jeg sgu ikke at crash så mange af. Jeg har craftet 16 stykker, tror jeg. Mens jeg ikke har kigget med. Og den laver man på den her måde, så det er ret let. Den laver man på den her måde, og den der, og så det der for mig har så meget coal dust. Først så har jeg har ryddet op i kisterne, som I kan se, og det står i en anden orden. Her er der hydration cell og electrolyzed water cell. Vi har coal dust i den der, altså store mængder skrammel ligger i den her. Store mængder kabler ligger i den her. Og så alle de andre maskiner i dem her. Den her er til random, normal, vanilla. Jeg ved godt, at... Er der ikke noget af det her, der ikke er vanilla? Nå, men vanilla i hvert fald. Jo, det der er ikke vanilla, det er det der heller ikke. Men helt normal Minecraft-ting. Og blocks, og hvad fanden ellers vi kan finde. Det her er til ting, der skal repareres. Den her talisman of repair reparerer ting. Til jer, der måske ikke har set med i de tidligere episoder, så laver man en talisman på den her måde. Utrolig nemt. I kan selv slå dem her op. De hedder bare kun velens størst. Den her bliver lavet en diamant og kul og sådan noget. Ja, det er meget nemt. Og så skal vi lave Lapatron Crystal. Og nu er det så, at vi kommer til lidt mere besværligt. Nu skal vi lave 6 af. Det vil sige, at vi skal bruge 12 electric circuit. Det er sådan, vi har. Og det har vi da. Det var da Bo Daly. Og hvad fanden skal vi smide den her? Smide den. Nå, der havde vi lige været stærkere der. Ja. Nå, jeg har... hvis I undrer jer over, at jeg ikke... Altså, jeg ved godt, at nogle af jer tænker, fuck, du har meget red matter, du, det er jo sindssygt, det der. Nu skal jeg lige påvise det. Det er jo fuldstændig craziness psycho, det der. Hvad fanden sker der for dig? Ja, men det der har jeg så stået i en hel dag i går. Bare, ej, ikke i går. Jeg har stået 2 timer nu, og så et par timer i går og sådan. Så tænker jeg, så burde den have lavet mere. Det har jeg så lavet om til en client, der er mega. Puttet 49 millioner EMC i. Altså, I kan se her. En stack red matter, det tager lige lidt over halvdelen af den. En hel stack, det er rimelig crazy. Så det er altså der, hvor noget af det bliver af. Ja, whatever. Vi skal lave alle de der spacer, hemsen der. Så skal vi lave nogle energy crystals. Dem skal vi så have lavet 6 af også. Det kræver 6 dem her. Og så kræver det 6 gange 8. Okay, så kræver jeg lige knap 64. Lige nu kan jeg ikke lige... Det er 16... Det er 48. Prøv lige at se, hvor godt vi regner, mand. Kæft, men det var da utroligt. Så skal vi... udenom de der... Nu har vi de der. Så skal vi have smidt lapis. Og de andre hemstergemse der. Jeg gider altså ikke at tømme hele det der shit der. Og det gør, at jeg bare kunne være smart lige og tænke lidt mere. Men det gider jeg ikke. Det der med at tænke, det bruger vi sgu ikke. Se, det er ikke altid, det lige helt passer. Jeg har ingen fornemmelse af, hvor meget vi skal bruge det der. Det gider jeg sgu ikke at bygge noget regn på. Det er der i hvert fald nok. Og så ved jeg godt, at jeg bare kunne have gjort det i en af de der transmission trable. Nej, hvad fanden hedder det?
Det kan jeg ikke huske. Det hedder et project table, det var det, det hed. Fordi så gemmer den recipen, og så kan den bare lave det hurtigere. Men det magter jeg ikke lige nu. Ja. Så er det der, det der, det der. Ah, det er super. Det blev vi fandme hurtigt færdig med. Så er vi faktisk allerede færdige. Og så siger folk, at det tager en evighed at lave en MFSU. Det gør det da ikke. Vi skal lige låne vores kære MFE. Jeg ved godt, der går meget strøm til spil, men helt. Altså, herregud, 60.000. Hvad fanden? Kan vi godt overleve. Jeg skulle til at sige, hvad fanden var det nu? Så er jeg ret sikker på, det sådan her. Det var da lige det var. MFSU. Ej, hvad dejligt. Og smæk den på der. Jeg skal også lige vise jer noget, jeg også har lavet, mens I ikke har set med. For eksempel så I, der var 0 i. Nu går vi ind og sover. Der er monsters nearby. Ja, så må vi jo gå ud og... Ja, okay, det er så ikke længere, fordi det var sådan en spas at hoppe ned fra taget. Kæft, en idiot, mand. Skynd dig med monsteren ad. Ja, nu døde den til os. Sådan. Snork py, snork py. Eller et eller andet. For øvrigt så jeg min IP lige før til min server. Og så tænker jeg, ha, nu kan jeg din IP, nu kan jeg komme ind. Nej, der er whitelist på, så held og lykke med det, du. Ja, men så skal vi lige op og se strømmen til det her batteri her. Og den går fuldstændig maniac psycho. Det er sindssygt, så voldsomt det er. Og så ved jeg godt, at nogle af jer tænker, næh, jeg har sgu da puttet 5 HV i solfrikker til, det går meget hurtigt. Ja, men det jeg har lavet, man cirka kigget. Et medium voltage solar array, eller ja, array. Og så 3 normale solpaneler, og så 2 low voltage. Så regner jeg med, at jeg har nemlig nogle normale liggende dernede, jeg ikke har sat til nu, det gider jeg ikke lige. Men sådan nok af dem, så laver vi det om til et LV, og så laver vi nogle flere LV, og så laver vi det om til et MV. Og så et MV mere, så vi kan lige lave sådan en lille trekantslignende hipstergips her, med nogle MV'er. Men det behøver sikkert være lige nu. Det kan være... Det må jeg lige skrive i comments, om det skal være... Nej, for det er fordi... Nej, det gider jeg ikke. Dem laver vi også på camp. Camp. Det tager så langt, det tager det heller ikke. Nå, så har vi lavet noget med FSU. Det er meget hyggeligt. Så skal vi i gang med nuclear. Det gider jeg ikke lige nu. Mere strøm. Det behøves ikke være nu. Det indgår nuclear i. Og ny MFE. Jamen, så skal vi bare lave en MFE. MFE. Hvordan laver man sådan en? Det går med sådan der. Det var en dum spørgsmål, så det kunne jeg godt huske. Jeg skal lave 4 dem der. Og så er det 4 gange, eller 8 gange 4. Wow, jeg kan slet ikke til lige nu. Det er 32. Det ved jeg ikke, jeg kan ikke til lige nu. Mit hoved gik lige koldt, eller sådan. Ja. Du kan så ikke regne med. Nå, fair nok. Det er jo også. Jeg skal også tænke gang. Og så er det gold pipes, eller gold cables. Dem har vi ikke nogen af. Nu må jeg bare craft nogen. Jeg kan stå og kigge i de samme kister et par gange, men det må jeg lige leve med. 1, 2, 3. Nu laver jeg bare et par stykker. Det må være fint. Sådan der. Super. Super. Og så skal vi gerne have sådan en hamster games. Det har vi ikke, så må vi bare lave en. Super. Hold nu kæft, hvor rammer jeg ringe, men det var da helt ufatteligt. Sådan der. Dejligt. Ny MFE. Eller, ja, MFE. Og den skulle sættes på dernede, det vil sige, vi skal have nogle kabler med. Stack må være nok. Så lige den her til opladning, eller hvad fanden man kalder det. Til reparation, skal vi kalde det. For øvrigt så opdagede jeg på sidste video, du tror nok det var, der havde jeg forholdsvis ringe FPS. Det var sådan, hvad? Det skulle optage med 30 FPS, det kan da umuligt være ringe. Det følte den åbenbart for, at det skulle være. Og jeg ved godt, at nogle af jer tænker, hallo, du har en sindssyg craziness computer, hvorfor kan du ikke optage med 60 FPS? Jamen, det er bare ikke altid, det lige fungerer så godt. Og så fylder det meget mere, og så tager det endnu længere tid at lægge op, og hvis det tager længere tid end det nu, så bliver det ikke i dag.
Så kommer det til at tage mig dage at lægge en fucking video op. Indtil videre, der tager det mig... Hvor lang tid tager det egentlig? Jeg kan huske... for en tech video, som var et kvarter, der tager det... en time, cirka. Så vidt jeg lige husker, at det er en time. At lægge op. Plus minus 10 minutter. Den ene dag, der var det sådan 70 minutter. Den anden dag var det kun 50. Så det afhænger lige det der. Nogle forskellige... Oh shit. Okay, vi har åbenbart ledninger her. Nå, det er super. Faktisk vi nu, vi har det. Sådan der. Super. Dup, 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 dup. Dup. Det vil jeg da mene. Jo. Fordi så den sender nemlig også strøm ud i dem her. Og så ved jeg ikke, om det skal gå ind i batteriet, eller... eller om det er for underligt. Det er for underligt, det gider vi ikke. Det er fint. Så smækker vi det der op der. Så lukker vi lige det her hul til. Ej, hvor dejligt. Nu er det smukt. Lige ud over til dagen, det er ikke så smukt. Det er mindst til. Okay, jeg laver lige noget mere af det her. Okay, det der, det gik bare en lille smule meget flip. Står, er jeg den eneste, der kan se, der står 889.000? What the flying fuck sker der lige her? Det er jo sindssygt det der. Hvad sker der lige altså? What the fuck? What the fuck? Wow, det der. Det er sindssygt. Det der, det er virkelig, virkelig crazy. Okay, så ser vi lige, hvor meget af det her fuck, vi kan forlade. Super, så fik vi den helt ned på 0. Ej, hvor dejligt. Jamen, så kan vi bare ploppe alt det her ned igen. Det var, fordi jeg vil helst ikke have noget til at gå til spil heroppe, som I kan se. Som I kan se, så står den på 0 nu, og det er det, jeg helst vil have den til. Fordi hvis den står på mere end 0, så spilder man jo svejligt noget. Så ligger der på lager sådan 30.000 stykker der. Jamen, det er fint. Nice. Mere strøm, det indikerer også geothermal generator. Så dem tænker vi bare kan begynde at lave. Hvor mange kan der stå? Var det ikke noget, at vi var 10 høje? Vi skal i hvert fald lave 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er 16, okay. Skal der to om. Så 16. Det kræver... Jeg går lige ind på Geo. Geo. Før så den her episode snart færdig, så det kan vi gerne trisse ikke nu. Men vi skal i hvert fald bruge 16 generators. Og det ved jeg, vi ikke har. Det var Iron Furnace. Har vi ingen tilbage? Ingenting. Altså, vi har et solar panel. Det var det, jeg snakkede om tidligere. Nå, men så vil jeg i hvert fald begynde på det. Iron 5, det kræver en del jern. Så begynder jeg bare at crafte noget jern. Så jeg cutter bare episoden lige pludselig, når vi når på 1459 sekunder. Ej, lige pludselig. Jeg skal nok lige sige til. Hvad var det, vi skulle bruge? Det er glemt. Ej, hvad lever jeg? Okay, det der ligger der ikke. Jeg dummer mig for meget. Det... Så ned og hente det her. Jamen nu skal jeg ikke sige så meget lige nu med det. Jeg skal jo koncentrere mig. Eller sådan noget der stil i hvert fald. Så skal vi lave 16 RE batterier. Giver det ikke. Nå, men anyway. Så er tiden til set gået. Eller lige knap meget tæt på. Tak for det så meget. Vi ses helt klart næste episode.
Var der en? Nej. Vi ses. Hej.